Det kan de sagtens. Der kommer en hel del sol. Som det her. Sådan her endte Guldborgsund Kommunes forsøg på at udvide en rende til bortledning af regnvand. Først sank en 20-tons rendegraver, så var det en 40-tons rendegraver, der skulle komme sin lillebror til undsætning. Og så var det flere faldkøretøjer, der kørte i skud og mudder. Og nu er hærens tunge maskineri gået i krig mod mudderpølen. Jeg lover, vi følger udviklingen.